en lille video, hvor jeg vil snakke og vise lidt om mikrometerskruer. Mikrometerskruer, det er det værktøj, som jeg sværger til, når man skal lave en form for en pasning, som skal passe lidt bedre, end hvad et skydelag kan præstere. Det er et eller et med viser. Med mikrometerskruer som det her, der har man altså en rimelig nøjagtig måling. Eller kan man lave en rimelig nøjagtig måling. Og det er noget værktøj, som ikke koster så pågås mange penge, og man kan finde, være heldig at finde rimelig godt grej brugt fra et kendt mærke. Der findes mange forskellige mærker og prisklasser og sådan noget, men hvis man køber Mitutayo fra Japan for eksempel, som er et godt gammelt anerkendt navn, så får man altså meget for pengene. Mikrometerskruer findes i mange forskellige størrelser. Starter helt fra 0 af så op til mange hundrede millimeter. Alt målværktøj, det er kalibreret eller lagt ud til, at der skal være 20 grader i det værksted eller det område, hvor man bruger dem. Og det er simpelthen bare for at have den samme nøjagtighed, uanset hvorhen i verden man end måtte være. Og som man ved, tingene har den samme dimension. Fordi temperaturen kan påvirke det meget afhængigt af, hvad materialet er selvfølgelig. Fordi der er jo ikke to materialer, der har den samme udvidelseskoefficient. Men det vil jeg ikke snakke så meget om. Det er mere med, at man skal helst kalibrere det ved 20 grader varme, hvis det er noget, der skal bruges i forbindelse med nogle andre ting. Men alt er selvfølgelig relativt i et hobbyværksted. Når vi starter fra 0 af, så går vi helst opad. Og op til en vis størrelse, så er det med 25 mm per spring, eller per, hvor den stopper, og så skal man så op og have den næste størrelse. Over en vis størrelse, så begynder man at kunne udskifte spidserne, eller selve doren, eller hvad man skal sige, den der egentlig går ind og måler. Så man bruger den samme skrue, men ellers man kan skifte spidserne ud. Når man tager den lille fra 0 til 25, så kan man tjekke den, hvis man bare spænder kæberne sammen. Altså tjek, at den er kalibreret, altså den går på 0. Og så lader man lige den her skralde et par gange. Og så det er ligesom et moment, fabrikanten har sagt, at det skal skralde over ved, og det er det tryk, der skal være på kæberne. Man kan selvfølgelig godt tvinge den, og så ændre målet, men det er jo slet ikke det, der er meningen. Man skal have det samme moment hver gang, og derfor er den indstillet, så den skralder over. Og her kan man se, at den passer ikke. Den er lige lidt under en hundrededel under, hvad hedder det, eller over, så det vil sige, at den skulle faktisk justeres, hvis man skulle bruge den her. Og nu har jeg ikke lige til den her, jo det har jeg. Der følger som regel et lille stykke værktøj med, som man kan sætte ind. Og så kan man simpelthen vride skalaen, så den kommer til at passe. Og det kan man gøre, altså ligesom man har lyst til. Det skal bare passe med, at den skal gå i 0. Og når man går op i størrelse, så kan den selvfølgelig ikke skrue kæberne sammen. Men så følger der sådan en lille målklods med. Og den kan man så, man skal selvfølgelig sørge for, at målfladerne er rene på begge dele. Den kan man så spænde ind imellem, eller stille ind imellem, og lige lade den skralde et par gange. Og så tjekker man. Og den passer sig ikke, så den skulle man så korrigere for. Altså nulstille, så den står på det, den skal. Nu er den her nok ved, at nu er der ikke en 10 grader herovre, og jeg har nok haft brugt den i sommerdag, så 10 graders varme, eller 10 graders forskel, det kan altså give meget. Så det skal man lige være opmærksom på. Men når man har sådan en mikrometerskrue her, så har man en skala her. Den streg, der går vandret, det er nulpunktet. Og ellers så, fordi den her den går fra 25 til 50, så starter skalaen selvfølgelig på 25. Og for hver streg deropad, der er 1 mm. Og en hver af de streger nedunder, det er så en halv millimeter, altså 0,5 millimeter. En omgang på rullen her, det er også en halv millimeter. Det vil sige, når den har kørt en omgang, så har den flyttet sig op til den første nedre streg, og har man kørt en omgang til, så kan man lige skimpe den første streg deroppe på den øvre skala, det vil sige, så har man kørt en hel millimeter. Og det er simpelthen bare, så man aflæser den. Man skal hele tiden holde
tallene sammen eller op mod hinanden fra den øvre kontra den nedre, og på den måde kan man så se, om den er på den nedre side eller den øvre side af de fem tiendedele. Vi kan prøve at se her, nu er den her for eksempel, her er den 30,0. Og der vil den så være 2500 over, altså 2,5 tiendedele over. Hvis sådan vi kører forbi 0 her, så er vi jo oppe på den halve millimeter, altså de 5 tiendedele. Og så hvis vi kører videre her, så er det jo så de 5 plus de 3, det vil sige, vi er oppe på 800-del, eller 8 tiendedele millimeter. Og det er simpelthen bare sådan, at mikrometerskrue virker. Den kræver lidt tilvænning at bruge. Ikke selvfølgelig bare stå og spænde den sammen, men det er mere hvordan, at man skal flytte den på emnet. Man kan ligesom mærke, når den ligger godt til på indlægsfladerne på emnet. Og så kan man også ligesom køre den lidt frem og tilbage på emnet. Altså lad den ene stå fast, og så lige flytte den anden lidt, og så på den måde ligesom arbejde lidt med den, og så kan man ligesom fornemme, at nu den er så nede og ligge parallelt med. Men man skal lige øve sig lidt. Og det er jo ikke raketvidenskab noget af det her, men det kræver også et lille tilvænding at bruge. Men ellers selvfølgelig relativt. Men det var lige en kort video om mikrometerskruer.